Nu vil jeg vise, hvordan man kan lave en deviationskontrol af sit kompas på en helt tilfældig kurs. Jeg sejler oppe i området omkring øst for Djursland, og lige nu, der har jeg øen Hjelm her. Jeg kan se, at her har jeg en linje, hvor lyset skifter fra grønt til hvidt. Og den linje vil jeg prøve at sejle op af. Når jeg ligger lige nøjagtigt i den linje, så kan jeg aflæse mit styrekompas til 45 grader. Og eftersom det er noget, jeg aflæser på kompasset i min båd, mens jeg er ude at sejle, så er kompasset altså påvirket både af misvisning og af deviation. Så det vil sige, at det er en styret kurs devierende. Så styret kurs devierende, den sætter jeg til 45 grader. Det næste, jeg så gør, det er, at nu måler jeg kursen op i mit søkort. Fordi når jeg har målt den op i mit søkort, så har jeg jo en beholden kurs retvisende. Jeg bruger min plotter, lægger den på sådan, at nord vender opad, og så drejer jeg ellers på den, indtil jeg kan måle præcis den vinkel, som det handler om. Og den aflæser jeg så til at være 52 grader. Så beholden kurs retvisende er altså 52 grader. Strøm og afdrift er ikke noget, jeg skal regne med i den opgave her. Fordi det her, det er jo et øjebliksbillede. Det er jo ikke noget med, at jeg sejler fra A til B. Det er kun der, når vi skal sejle fra A til B, at strøm og afdrift har betydning. Men i det her tilfælde, der er det jo en måling sådan lige på stedet, hvor strøm og afdrift ikke har nogen indflydelse. Så derfor kan jeg gå direkte til at indregne misvisningen. Og vi ved jo, at misvisningen er 4 grader øst. Når vi skal indregne en østlig misvisning, så bliver vores kompasnål trukket længere mod øst, og dermed bliver vores målte vinkel altså mindre, og derfor kan jeg sætte misvisningen til minus 4 grader. Og dermed får jeg så en styret kurs misvisende på 48 grader, 52 minus 4, 48 grader. Men mit styrekompas viste jo 45 grader, så der må jo være et eller andet imellem styret kurs misvisende på 48 og styret kurs devierende på 45 grader. Og det der er derimellem, ja, det er jo skibets deviation, altså skibets egen magnetisme, på lige nøjagtigt den kurs her. Og fra 48 til 45, ja, der skal trækkes 3 fra, så det vil sige, at der må være en østlig deviation på 3 grader og en østlig deviation, når vi regner fra beholden kurs retvisende til styret kurs devierende, den skal jo trækkes fra. Så deviationen i det tilfælde her er målt til 3 grader. Jeg vil lige vise et eksempel fra opgavebogen på, hvordan at man kan kontrollere sin deviation. Og det vil jeg gøre ved hjælp af opgave B29. Den handler om, at fra anduvningsbøjen ud for Randers Fjord, skal man prøve at tegne en linje og måle den op imellem de to anduvningsbøjer ved indsejling til Randers Fjord. De to bukker har vi her og her, og jeg har allerede lagt en linje ind imellem dem. Det første, vi bliver bedt om, det er at måle kursen op på den linje. Og det vil jeg selvfølgelig gøre med min kortplotter, eller min vinkelmåler, hvad man nu kalder den for. Husk, stregerne i bunden her skal pege mod nord, og det er den, arm fra centrum og ud efter, vi skal bruge til at måle med. Og jeg lægger den på sådan, at den peger mod nord, og så lægger jeg ellers min plotter sådan, at den her kant passer med linjen. Og så aflæser jeg en vinkel på 253 grader. Når det nu er en kurs, der er opmålt i søkort,
så må det jo svare til en beholden kurs retvisende. Og det var beholden kurs retvisende 253 grader. Så får vi at vide, at der er en misvisning på 4 grader øst. Og der skal vi lige huske, hvordan sådan en misvisning, der er østlig, den opfører sig. Vi har vores nordpil, vi har vores 253 grader, det er den retning her. Men hvis misvisningen den er østlig, så er det jo ikke den nord, vores kompas retter sig efter. Så ligger nord jo herovre, det vil sige, at vi gør vinklen mindre, og derfor skal de 4 grader trækkes fra. Og dermed får vi en styret kurs misvisende på 249 grader. Så får vi at vide, at vores styrekompas, det viser 245 grader, var det ikke sådan, det var? Det viser 244 grader. Okay, der er altså en forskel på styret kurs misvisende, og så styret kurs devierende. For styret kurs devierende, det er jo det, vores skibskompas det måler. Der må være en forskel på 5 grader, og nu kunne vi jo se her, vi gik fra 253 til 249, vinklen blev mindre. Nu går vi altså fra 249 til 244, vinklen bliver endnu mindre. Og dermed er jo så givet, at så må deviationen, den må jo så være minus 5. Og som vi kunne se heroppe, det var en østlig deviation. Undskyld, det var en østlig misvisning. Og nu lægger vi så endnu en pil ind til højre for den der. Så det vil sige, at de der minus 5, de må altså svare til en østlig deviation på 5 grader. Det, det fortæller os, det er, at på en kurs, der hedder 253 grader, der har vores styrekompas altså en deviation på 5 grader øst.